Ja, hej Karin, og jeg vil så gerne fremlægge om MyBoo-reklamen for en chokoladebar, og ja, jeg vil gerne vise reklamen, men jeg har en mobil, som ved at filme det, så nu filmer jeg fra computer af, og derfor er det sådan lidt sværere. Men som sagt, det er MyBoo-reklamen fra 2008, der er blevet fremvist på TV2, og sådan, hvad den handler om, at man ser en bondemand, der rider på et eller andet dyr, man ikke helt ved, hvad er, og så ser han sådan et hegn, og så begynder han at ride mod det, og imens ser man en masse dyr som heste og måske som køer. Og når han springer over, der ser man så, at han faktisk taget rider på en ko. Og så der efter det, så tager han chokoladebar frem, og MyBoo-chokoladebar frem, og tager et stykke af, og så spiser det. Og imens han spiser det, så ser han lige pludselig et anden udfordring. Jeg tror, det er sådan høvognagtige ting, og ja, den begynder så at ride mod, og man ser ham ikke springe over den, fordi så kommer logoet ind fra, eller med mottoet på fra MyBoo, som er lidt mere i livet. Og ja, det er en reklame, da man jo ser ham spise noget MyBoo-chokolade, og logoet fra MyBoo kommer slut. Og det er en primær brug, fordi det er jo selvfølgelig, at de køber chokolade, men den sekundære er sådan, at hvis du køber det, kan du blive ligesom ham, du kan blive lige så skør og sjov, og du kan gøre ligesom ham, som er at ride på en ko, der springer over et meter højt hegn. Lyset er ret normalt, men når han sådan ser udfordringen, som om at det lyser lidt på ham og på udfordringen. Og, ja. Beskæringen har en stor virkning, og det giver lidt mere spænding, da han rider. Som eksempel, da han springer over hegnet, så er den inde på totalt, så man kan se ham, hegnet og konen, og man kan ikke sådan rigtig se andre dyr, der omkring ham, måske lidt græs, eller ja, der omkring, og sådan andet eksempel, når han ser forhindring, så er den meget inde på hans ansigt, sådan at den er inde på nær, og det får også at skabe mere spændingsstemning. Og jeg har taget klippene, og der er cirka 18 klip. Og der er normalt ved starten, indtil han sådan ser forhindringen, så begynder sådan lidt banjo-spil, og så der er country-musik. Men når han så springer over hegnet, så er musikken sådan meget næsten stum, og du kan lige høre svage toner, og ja. Så er der... Men så efter det, så er musikken så stoppet, men når han så spiser noget MyBoo, eller som ser udfordringen igen, og hun så zoomer ind på udfordringen, så er der begynder musikken igen med det der banjo-musik, og spiller så videre ind til slut. Og ja. De meste steder i normale perspektiv, men når han rider, kan du godt få den idé, at han altså at den er inde på fugles frøperspektiv, at den er meget der omkring, fordi den ikke særlig meget, man får bare en fornemmelse af det. Og man kan sagtens se, at det er håndholdt kamera, og når han rider over hegnet, er den selvfølgelig i slow motion, og på forhindringen, når man ser den, så kommer der sådan et zoom i det, at det er et hurtigt zoom, at den zoomer hurtigt ind på figuren. Og målgruppen er ret stor, da mange mennesker spiser MyBoo-chokolade, den er meget kendt chokolade, så ja. Og ja, som jeg siger, at den har jo et rigtig specielt målgruppe, og der er ikke sådan, farverne er ikke særlig dominerende, og det har ikke særlig effekt eller betydning eller noget med symbol. Det er i hvert fald lige det, jeg kan se. Og som sagt, som jeg siger, er MyBoo reklameret på MyBoo-chokolade, og i dette tilfælde i MyBoo-chokoladebar, hvor det kunne være småkager eller is, som der er lavet både ispinde, som et magnumagtigt, skis eller en mini-chokoladebar, jeg tror, det er tilfældet, den er den store. Og afsenderen er selvfølgelig MyBoo-firmaet, MyBoo-chokoladefirmaet, og modtageren er jo det der med, at det er ret andet, fordi målgruppen er stor og er henvist til hovedsageligt alle, der kan spise chokolade. Og mediet betyder for min opfattelse reklame ret meget, fordi du vil lade dig. Altså jeg har det sådan, jeg vil ikke bare købe normal ukendt chokolade. Jeg holder mig til det kendte. Så hvis jeg nu ser en reklame om MyBoo-chokolade, det er
rigtig godt. Så vil det risiko for at købe være større, hvis bare I ser en butik og tænker, hey, det er chokolade, køb det. Der vil jeg måske hellere lade være, end hvis jeg så sender reklamen den her, hvor de gør det grin med, at det er sjovt, og du kan gøre det, og det er dit og dat, og så ja, og det der med lidt mere i livet fortæller os lidt, at det smager godt, og lidt, ja, altså hovedsageligt smager godt. Reklamen spiller hovedsageligt på humor, og det her hedder på en ko over et hegn i stedet for en hest, og altså begrundelsen for at skal købe den er jo lidt mere det humoragtigt, at sjovt, at man kan blive det, at det er lidt godt med chokolade, der sådan skal sjove ting i det. Og det siger logoet også lidt mere i livet, at man kan sætte mange ord ind, så på sådan lidt mere sjov i livet, lidt mere lykke i livet, lidt mere i livet. Og ja, så jeg synes begrundelsen er rigtig god for, hvordan man skal købe det, og ja, og reklamen er et godt eksempel for, at man skal have det godt i livet. Sådan have det sjovt, så det bare være kedeligt. Og den er subjektiv, altså ikke sådan særlig rigtigt, men ja, da man ikke rigtig ligefrem kan ride på en ko og hoppe op. Jeg kan godt ride på den, men jeg tror ikke ligefrem kan hoppe over et meter højt hegn eller sådan noget. Og ja, det kan du jo ikke, så den viser sådan lidt meget af, hvad det er, at den ikke er særlig troværdig. Den ville have været mere troværdig, hvis du var en hest, fordi den har større chance for at kunne nå det, end en ko, der har yber i vejen. Og reklamen kan sammenlignes med både Odds og Bussen, men de også har ret meget humor i det. Og så håber jeg, at du får lige det gang. Hej hej!